Yep, nu skal vi til at spille her. Slenderman. For helvede, mand. Jeg hader det der i begyndelsen. Kom nu, Oliver. Ja, han har ikke turt i... Det er først lige nu, han har turt. Kigger vi bag os? Oliver, du skal ikke bare... Oliver, du skal ikke kigge! Du skal kigge. Okay, vi går derover til det her træ. Oliver, lad mig. Nu tager jeg din hættertrøje nu. Okay, kom nu. Jeg vil bare gerne have det på. Oliver, kig. Ryk af sådan. Oliver, lad det være. Okay, fint. Kig nu, Oliver. Eller hvorfor downloader du det, når du ikke vil prøve det? Hvad tror du? Det. Lad mig. Bare for helvede. Ja. Derovre er der en sådan på et Oliver, bak. Nej, for helvede. Nej. Fordi derovre på det der træ er der en sæd. Ja, men jeg skulle bare se, om det han var i os. Oliver, du skal ikke kigge. Ja, Bjørn. Oliver. Det. For helvede. Så kan han ikke fange os. Så skal han ikke se os, finde os. Lad os. Gå hen til den. Okay, er du klar? Can't one. Ja. Nu går vi lige og spørger, hvem der vil have et download.
Ej, der tør gå derhen. Space to out. Oliver, så går du heller ikke nogen steder. What the fuck, jeg kan ikke styre musen. Den er helt væk, Oliver, musen.